Yes, god fredag. God morgen. Det var nok sådan lige at stramme den lidt og sige god morgen. Sådan er stadig med os, sådan er stadig sådan der 10 minutter 10. Jeg vil køre American Truck Simulator lige ved at skal spise det der. Men jeg vejede mig i dag og tabte mig, heldigvis har tabt mig 1,4 kilo. Så skal skrive nogle datoer med maden, det kan jeg jo sidde og gøre nu. Så jeg vejer mig så igen fredag den 25. Så jeg laver ikke nogen madplan sådan på den måde. Jeg skriver bare datoen. Så laver noget varm mad hver tredje dag. Ris med et eller andet på. Jeg kan skrive, hvad det er. Jeg skal bare skrive datoen. Så jeg prøver at holde sådan 0... 0 slik og chips de næste 4 uger. Jamen det er så mandag. Jeg skriver bare sådan en seddel der. Jeg skriver ikke, hvad for noget mad. Jeg må selv finde ud af, hvad for noget mad det skal være. Mandag, så tirsdag, og så torsdag. Torsdag. Torsdag 3. november. Nej, det skal jeg jo. Jeg har jo fødselsdag, så det må så være. Så bliver det fredag. Jamen, så må vi lave forfra. Så laver vi bare, så rykker vi det hele igen, så skriver bare tirsdag. Tirsdag 1. november. Og fredag 4. november. Så lørdag, søndag, så mandag den 7. Mandag 7. og torsdag. Torsdag 10. Så søndag. Men så onsdag. Onsdag 16. november. Lørdag 18. Og så tirsdag 22. november. Og så fredag, så spiser passer perfekt.
fredag 25. november, hvor jeg vejer mig, så det er godt nok. Fem, seks, syv, otte, ni gange. Vi skal spise varm mad otte gange, ja. Det er som madplanen, det er bare datoen, jeg har skrevet. Tirsdag, så ligger jeg her. Det er min indkøbsseddel. Jeg skal lige have spist det færdige her. Så jeg har tabt mig 35 kilo for 133. Så hvis det lykkes mig at komme under 93 kilo, så vil jeg have tabt mig 40 kilo. Men jeg føler mig meget overvægtig, der er jeg så også. Min mave er kæmpe stor. Når jeg sidder her, min mave er godt, så jeg kan bare få hele hånden ind under min mave. Der. Min mave er kæmpe stor og slasket. Så det er det, der gør mig blive sådan men altså, så er jeg så også tung. Jeg er jo næsten 100 kilo. Så men det er jo ikke kun på maven, at man taber sig. Man taber sig også på lårene og mine arme og i ansigtet og sådan noget. Så, men ens krop vender sig jo, ens krop og muskler vender sig jo til ens vægt. Så jeg har sikkert også mistet meget muskelkraft. Jeg føler mig heller ikke så stærk mere. Så, men der er så, vægten skal altså ned. Skal ned under 90, og skærne under 85, så. Men nu er jeg bare have sådan nogle realistiske, men bare være glad for, så kommer under 95, så. Lige nu, altså så kommer ned under 93 gange mange måneder, så har jeg jo så tabt mig 40 kilo der, men det er mange kilo. Så, men altså jeg vil så tage det på igen, hvis jeg begynder at lave, som jeg gjorde før, så jeg tager det hele på igen, jo. Så nu til at holde fast i, det er slut med smør. Slut med smør på brødet og remoulade og mayonnaise. Og de der store mængder slik og chips. Og så bare prøve at spise noget normal mad som brød med noget pålæg på, der ikke er for meget fedt på. Og så ikke for meget mælk, ikke drikke mine kalorier, jeg skal ikke drikke 50 liter mælk om måneden eller sådan. Jeg kan drikke 1 liter mælk en gang om ugen eller sådan. Så de tænker sig om, hvad man spiser, når man er så mæt, så stop. Eller hvad med at spise videre.